passende, de lagde for der, Akker og Marcus, og så bliver der altså 2x1-1 mod Randers FC. God mulighed her. Så er der en 1-0. Og det ser simpelt ud, men det er ikke nemt at eksekvere det der. Han truer lige lidt, og vi har en FCK-fan i huset. L2 R2, så kan man ligesom få manden til at... Altså en spiller, han søger automatisk bold, men man kan lige stoppe ham lidt op. Nogle gange, hvis for eksempel, når han har et hjørnespark ved indkast. Lad os se her! Så! Nordjysk powerskud der af Aargaard. Så kommer der lige pludselig en chance her, måske. Messi. Ja, Messi, stadig Messi. Det næver han så over. Rigtig godt. For Akkes hold til at sideforskyde sig lidt over på højre side, og så er der en åbning her i venstre. Igennem et par stationer. Jeg tror, vi slutter første halvleg her. Det gør det i hvert fald. 1-1 mellem Aargaard og Akke. Varane laver en fejl her, så er Hullit. Og der kommer Det er godt spillet. Og den er læst, den der Aargaard. Ja, det er den. Og der, hvis det er mig. Hvad så her? Jeg må ikke skrue. Så lader han ligesom om, han kaster. For lige snyde modstanderen til at vælge en. Og det lykkedes rent faktisk for anden gang i træk. Altså spiller Akke 1-1 her i Superligaen. 1-1 mellem OB og FCK. Ja, Jakob, jeg synes, vi har været beriget med nogle lige første kampe. Og så må vi så se, hvad det her det munder ud af. Vi har set Shoppen på scenen tidligere. Vi har set Marcuso 2 gange ligeledes. Men det kan gå hurtigt, når man spiller mod Marcuso. Der er jo også gik 30-0 her i weekenden i weekendliga. Og desværre ud i den her kvalifikation til Foot Champions. Sådan! Drømme start for Marcuso. Der kommer han forrest her, Shoppen, men nu får han godt nok. Se om han kan. Godt det løb. Kan være, godt den kommer løb. Der, så skal godt han loppe. Supermål! Han hører ikke efter, men det er lige meget. Jeg er 1-1 nu. Helt lige, Simon. Fuldstændig. Ronaldo, han kommer fri. Stadig Ronaldo. Afslutning. Jeg synes også, han virker påpasselig, Marcuso. Han ved godt, at han skal lukke af, når den kommer derned. Og se, han har alligevel 6 spillere tilbage. Ja, fuldstændig lige. Marcuso og Shoppen. Bale. Har vi Ronaldo? Det var så en god mulighed. Der var den så. Marcuso, flot opspil. Fanger lige lidt Shoppen her på bagkant, og så er der lige pludselig lidt overtal, eller i hvert fald ikke så mange forsvarsspillere tilbage fra Shoppen. Kommer Sandro med frem her. På den ene side, så er det ret. Åh, mulighed. Der var den. Sådan. Og så muligvis afgørelsen det her. Ser det sort ud nu for OB og Shoppen. Han har kaldt på en pause allerede. Han er svært at Shoppen ud, bare ved at nå ud og lave en kvalificeret takling. Han er så god med sine driblinger og sine afleveringer. Der kommer en mulighed her, men ikke skal han lave. Det er stærkt lavet. Det er stærkt lavet. Kommer lige igennem her en sidste forsøg. Men, så bliver han høstet. Ja, og slut. 4-1 sejr til Marcuso.